Den næste stævne, vi skal på banen, det er Vendløb. Vedklub. Og Vendløb, der holder her Charlotte. Og vi har Lone, vi har Nadine, Folser, Rebel, og Karoline, og Claudia, og Alberta. Nu har vi ude på trakten, og Alberta og land, Elsa og Frank. Og alderen er fra 9 til 15 år, tror jeg, det står. Det finder vi ud af. Det er vores første års i bredde i Vimmerlev Rideklub. Og vi startede op for 6 måneder siden, og har stor tilslutning. Har 14 heste indtil landsfinalerne og 46 ryttere. Tilskuerne er med herovre, transport af heste og opstillingen af personer er sponsoreret af diverse sponsorer. Lokale erhvervsdrivende, og har kun været med i Vixop i distrikt 4, og holdet består af hovedsageligt rideskoleryttere og en privatrytter. Nogle gange så glemmer vi jo, at de fleste af de medlemmer, der er i Dansk Rideforbund, der er ca. 75.000 medlemmer i Dansk Rideforbund, at det faktisk er rideskoleryttere og ryttere, privatryttere, der er i skoven og rider lidt på sjov og har et sjovt skæg. Når vi læser ridehesten og alle de andre ridehestedage, så kunne man måske forlægges til at tro, at det var Sune Hansen og Selvstein og prinsesse Natalie, at rideforbundet består af. Men det skulle jeg helt til sige, det er det ikke. Det er faktisk alle de andre, som lige har en tur i skoven, vores heste til sjov og fornøjelse til at have en god og fornuftig fritid, at der er allerflest mennesker. Hvis jeg er svært ondskabsfuld, så vil jeg våge at påstå, at jeg kender faktisk alle de fleste af dem, der de er topryttere, i hvert fald af navn. Og hvis jeg ikke en time til, så kan jeg nok fremse dem op. Men de 70.000 andre, det er faktisk dem, der udgør både den økonomiske grundlag, men i sandhed også den daglige grundlag for, at vi har en så forskellige med vores heste og ponyer. Hvor er de henne, hvor? Hvor er de henne? Det er kun Emma. Der er ikke noget under det her. Det er blevet frabedt. Og jeg kan lige nå at sige, at det obligatoriske program her er sponsoreret af Vagtnagård TV, et lokalt TV i Helsingør, som jo ligger oppe i Nordsjælland og det er Kronborg. Hun bliver smidt af, så hun er lidt og han laver også lige noget med bange på 2, så det løber han. Ja.
Hun er med i dommerdelen her. Hun skulle egentlig skrive procent op, eller hvad der var, hun sagde. Nu skal Takke lige på min lomme. Han er glad. Jeg tror ikke, de er så dårlige. Det er dejligt at se, at I også har rytternes sikkerhedsvest. Ja. Det må de godt. Ja, men det er jo også dejligt at se det. Ja, vi var chokeret dernede. Vi har altså haft fat i nogen, fordi nede på det der bane dernede i Varken, de galopperede rundt, og de sprang over dækhaløjen dernede ude i Vester. Jeg ved ikke, hvad fanden var. Jeg turde ikke engang gå op med. Men vi har altså sagt det, fordi der er nogle regler her. Jeg skulle sige, det er sgu vigtigt, at så siger de dernede, at det var en galopbane. Det er fandme nej. De må tage af på de stierne. Nej, man skal så også. Eller de må skridt på stierne. Det er også til sådan. Og vores rytter var faktisk bange. De var utrygge ved at være dernede, fordi de ville bare lige ned og lige få vist hestene området, og lige skridt lidt rundt. Det var det, vi lige gå af. Nej, det var ikke det. Men vi er gået videre med. Det er godt. Plus der skal være ro kl. 22, for det var der heller ikke. Ej, så jeg nåede, vi også hørt noget buduk. Ja, men jeg tænkte også i stallen. Ja. Fordi vi har vores store pinto der, han er altså træt der godt til. Der har ikke været ordentligt ro. Især også for rigspolitik, de er altså ikke kommet med at komme herop. Virkelig. De er virkelig, de får en på opleveren. Det gør de, men de har godt af det. De har kun godt af at komme ud. Det synes jeg rigtig, men det er i hvert fald dejligt at se, at I også bruger sikkerhedsudstyr. Det er altså... Ja, jamen tak, det er vi glade for at høre. Der er nogen, der lægger mærke til. Det er...
Og det var Lone, Radine og Ben, Karoline, Claudia og Roberta. Og det bliver mærke til de nærmere her, at her har vi et hold med sikkerhedsvest. Selvfølgelig er de en obligatorisk ridehjelm på, som man skal have, men vi har faktisk også et hold med sikkerhedsvest. Og hvis det ikke var fordi, at jeg fik vide, så har jeg sådan set ikke lagt mærke til det. Og begrundelsen er, jeg har fået fortalt, at det er rideskoleheste, som jo normalt ikke er vant til at komme ud til ridestævner og planer og publikum og folk, der står og råber i mikrofon. Og så får en sikkerhedsskyldig simpelthen dele den sikkerhedsskyldig på. Jeg synes, at kun er et gave til Ødegruppen. Og jeg har resultatet for Hedsted, Ødegruppen og dommer C, 69,6 point, procentsikkerhed, dommer M, 68,4.